Tebekoy'u. Han er tilbage!
What the fuck, it's full of deep. Side. Ja, hans op. Vildt! Where's the info, Green? I don't know. So vildt! Oh! Hvad? Hvad? Ja. Hvad? Double HS. Oh, vent lidt. Hvad? Stop. Der er ingen oppe B bag de der tøjler. Kom nu, hej ned. Hvad er blevet? Hvem fanden? Hvad var det? Var dig, Puffer? Hvad? Der er en anden, der plukker på mig. Hvad? Plukker på dig? Men hvad? Jeg har lige mistet HP. Jeg tror du egentlig er. Vent, hvor? Hvad, hvad? Jeg hørte ikke engang skuddet, Matt. Mistede jeg HP, er jeg løbet ind i hegnet? Muligvis, er det indhørt? Hvad? Okay. Hoppe, var det... Hoppe, hvad? Hoppe, slåede mig i nakken. Hoppe, ja, han slog, ja. Fucking idiot, jeg kunne ikke sige, hvad det er det eneste, jeg ikke kan høre. Jeg tog bare.